Hej, det er Martin fra Elektropartner. I den her video skal vi se nærmere på, hvad der sker på det nye Euro 6 dieselmotor, som altså den dag i 2022 stadigvæk har problemer med vand eller is i indsugningen. I værste fald så kan det altså føre til et motorhavari på grund af en hydraulisk lås, altså væske, der ryger ind i cylinderkammeret. Og vi skal prøve at se, hvorfor nogle bilmærker har problemer med det, og andre de ikke har. Og det er særligt aktuelt her i Danmark i januar nu, hvor vi har frysepunkt, og så har vi lidt plusgrader om dagen. Og i et luftfugtigt klima, som vi har nu, så skaber det altså lige de her uheldige kombinationer, som kan føre til for meget vand eller is i indsugningen. Og lad os prøve at se, hvad der er, der sker. Det vi skal gå igennem, det er, hvorfor det pludselig blev et problem med vand eller is i indsugningen her i år 2022. Hvilke symptomer kan det give en motor, og hvilke problemer kan der eventuelt opstå bagefter? Hvilke bilmærker eller systemer er ramt af det, og hvorfor? Og hvordan kan vi som værksted vide, om den pågældende bil har problemer med det her? Hvad gør bilproducenten for at løse problemet? Og allervigtigst, hvad kan vi som værksted gøre for at forhindre, at problemet opstår? Kondensvand, det kender vi alle sammen fra vindueskarmen. Det opstår, når der er en kuldebro. Og det kedelige ved det her, det er, at kondensvand dannes på den varme side. Hvis man skal føre det over i et motor, så har vi en intercooler her. Og den varme side på en intercooler, det er desværre indvendigt. Det næste der med en intercooler, det er, at den ofte ligger lavt. Det er altså en lav højde, så det vil sige, at alt kondensvand det vil løbe ned og lægge sig ned i intercooleren i det øjeblik, vi standser motoren. Og der er mange steder, der kan opstå kondensvand på en bil. Det kan komme i form af PCV, krumtapfusudluftning, men det kan også komme i form af andre systemer, som f.eks. lavtryks-CGR eller udstødningsgasser. Det kan også være en af årsagerne til, at det pludselig er et problem her i dag i år 2022 på bilmærker, som har monteret lavtryks-CGR, men hvor det måske ikke lige er helt tilpasset de her klimaforhold, vi har i Danmark. Hvis vi tager en traditionel EGR-ventil, så tager vi altså udstødningsgas direkte fra udstødningsmanifolden, og så leder vi det ind i indsugningen igen. Det specielle ved lavtryks-CGR, det er, at vi tager udstødningsgassen efter SCR-katalysatoren eller partikelfilteret, så vil jeg altså sige, at der ikke er så meget sod i det her, det er renset, så det er ren gas, som vi så leder ind i indsugningen igen. Gassen bliver ledt ind igennem en EGR-køler på de fleste, så vi får en nedsænkning af temperaturen, og så ryger det altså ind i indsugningen på turboladeren, så bliver det komprimeret, og så ryger det altså ind i intercooleren. Det, der sker, når vi komprimerer luft, det er, at trykket det stiger selvfølgelig, og når tryk stiger, så stiger temperaturen også. Det følges ad, det kender vi fra aircondition, så vi har behov for at få kølet ladeluften i en intercooler. Men mængden af udstødningsgas, som bliver indledt, har selvfølgelig stor betydning for, hvor stor temperaturforskellen skal være ude i intercooleren. Så det skal selvfølgelig være afstemt de vejrforhold, vi har. Så en for stor mængde lavtryks-CGR, det kan give forøget kondensvand, i og med at vi skaber en større kuldebro. Det næste, der er på Euro 6 motor, det er, at mange af dem de har også et AdBlue-system, eller urea, alt efter hvordan man udtaler det. AdBlue-systemer de sidder her, og det er altså en AdBlue-væske, der bliver sprøjtet ind for at rense udstødningsgassen. Og den her AdBlue-væske den består altså af 67% demineraliseret vand, så vil jeg altså sige, at restproduktet på AdBlue-systemer det er meget kondensvand i udstødningen. Og når vi så leder det her udstødningsgas med meget kondensvand ind igennem lavtryks-CGR og ind i indsugningen igen, ja, så kan vi altså få endnu mere kondensdannelse i intercooleren. Så det er ikke kun biler med lavtryks-CGR, der kan have problemer med det. Der opstår også endnu mere, hvis den også har AdBlue på bilen. De symptomer, der kan opstå ved det her problem, det kan være periodiske fejlkoder for manglende ladetryk eller luftmasse, små udsættere under kørsel, motor kan ikke starte, eventuelt med starteren, der ikke roterer, og det kan også blive periodisk, fordi det kan opstå et problem, hvis kunden ikke kan starte den. Den bliver hentet med vejhjælp, bilen bliver sat ind på værkstedet, og 4 timer efter, så skal vi til at fejlsøge på den. Men så kan det godt være, at det her is, der gjorde, at den ikke kunne starte, det er tøjet op, og der kan nu komme luft ind i motoren, og så kan bilen starte igen. Så den kan blive periodisk. Så kan vi også have nogen, som brænder sikring af til starteren. Nogle gange så føder den sikring også en masse andre systemer, så der kan være mange elektriske fejl. Startermotoren den kan brænde af eventuelt flere gange, fordi den bliver overophedet, så det er også en lille ting, en klokke, der skal ringe, hvis det sker, så skal vi altså ind og kigge på det her fænomen. Også ledningsnettet omkring starterens plusledning, det kan overophedes.
Og når den bliver overophedet rundt om starteren, der ligger rigtig mange ledninger på nogle bilmodeller, så kan det give rigtig mange andre forskellige elektriske fejl. Så det er nogle af de symptomer, vi har oplevet, det kan give. Udover selvfølgelig et komplet motorhavari. For det er worst case, det er, hvis vandet det er trængt ind i motoren. Lad os sige, en af de her isflager, de kommer op og lægge op i indsugningen på et svivelspjæld eller noget i den stil. Og så bliver motoren stillet. Det her is, det tørrer op, ryger ned i forbrændingskammeret. Og næste gang kunden forsøger at starte det, ja, så lægger der altså vand hernede i motoren. Og det er der altså ikke plads til på en moderne dieselmotor. Så kan vi i værste fald få en bukket plejestang, og vi kan også få skader på cylinderen. Under alle omstændigheder, så ender en reparation som det her oftest med en ny short motor eller en ny undermotor. Så det er det værste, der kan ske ved det her, og desværre så er det den vej, det går for nogle modeller. De modeller, der så ikke er ramt af problemet, det er ofte modeller, som har investeret i et kølerjalousi, altså et gardin, der går ned og dækker for intercooler for eksempel. Og så er det også bilmærker, som har en vandkølet intercooler. Der har vi altså ikke den her store kuldebro, og den sidder også lidt højere, så den har en anden højde. Så med den her henseende, der er vandkølet intercooler en bedre løsning. Så kan man så stå som værksted. Hvordan skal vi vide, om den pågældende bil har problemer med det her? Det, som vi gør i Autofrontal, det er, at vi advarer værksteder om kendte fejl. Så vores værksteder, de går selvfølgelig ind. De vælger bilen med registreringsnummer, så går de i bulletiner. Så hvis det er et service, de skal lave for eksempel, så vælger de service. I det her tilfælde, der er bare at trykke vis alle. Og så kan I se, øverst der har vi kritiske bulletiner, der har vi altså to. Og de her bulletiner, det er altså dem, som er så vigtige, at dem er vi nødt til at vide, når vi har med den her bil at gøre. Et af dem, det er, at der kommer vand i indsugning på den her bilmodel, så det skal vi selvfølgelig være opmærksom på. Så den lægger vi op over kritisk bulletin på den pågældende bil. Næste efter, så har vi så også specifikke bulletiner. Jamen, det er de ting, som er rart at vide, når vi skal lave service på den, men altså ikke så vigtigt som de næste. Og sidst, så har vi så generelle bulletiner. Så værksteder, der bruger Autofrontal, de er altid sikret, at de har den fornødne viden til at passe på kundernes bil, og de også ved, om bilen er omfattet af den her slags problemer. Så de løsninger, som bilproducenten de kommer med for at løse det her, det er oftest med softwareopdatering for eksempel. Så hold altid øje med softwareopdatering og eventuelt om der er serviceaktioner på bilen, når I har den inde til service. En anden løsning, som nogle bilmærker gør, det er, at de monterer et gitter foran intercooleren, oftest i den varme side, eller altid den varme side, fordi det giver en ligesom mildere overgang, den her varme kuldefase. Så vi tager altså noget af effekten af intercooleren, og det er en permanent løsning, for vi har slet ikke brug for så stor en intercooler her i Danmark. Så derfor så bliver det en permanent løsning, vi sætter et gitter hen over intercooleren, der tager lidt af overfladen. Så kan der også være nogen, hvor man sætter gitter på, der blokerer for intercooleren. Og det kan fx være i forbindelse med vinterhjulskift, så skal man sætte den her på, og så tager man den af igen, når vi sætter sommerhjul på. Det er også nogle bilproducenter, der har gjort. Her ser vi et andet eksempel fra en anden bilproducent, hvor vi altså har en stor intercooler, men så har vi altså sat noget plastik henover for at tage effekten af den, og det var ligesom den forrige, vi lige så med gitteret heromme. Det er samme løsning, det er bare på en anden bilmærke. Så det er altså en af de mest kendte måder at komme det her problem til livs, for at bilen er tilpasset de klimaforhold, vi har i Danmark. Så der er ikke umiddelbart noget i vejen for at tage lidt af effekten på sådan en intercooler. Så et af de problemer, eller en af de metoder, man kan bruge til at løse problemet, det er bestemt at anvende kølerjalousi eller aktiv kølergrill. Og det kan både være op til køleren, det kan også være nede ved intercooleren. Det er modelafhængigt, men begge ting vil have en stor effekt på det, afhængig af, hvor intercooleren er placeret. I den her tilfælde, der har vi altså en kølerjalousi for neden til intercooler, og vi har en for oven til køler aircondition. Og den for oven, den er selvfølgelig med til at give en hurtigere motoropvarmning. Så det er en måde at løse det her problem, og de modeller, der har det her, de har altså ikke umiddelbare problemer med vand eller is i intercooler. Her har vi samme setup, men her har vi altså ikke nogen aktiv kølergrill for oven. Her har vi den kun for neden,
for at beskytte intercooleren imod de her vejrforhold. Det er for eksempel set på min egen Ford S-Max fra 2012. Jeg var helt overrasket over, at den havde så moderne system. Men det er altså ikke nogen ny løsning. Det er der mange, der har, og det er en vigtig funktion, særligt ved den her årstid. Sådan ser det ud indenfra, hvis man kigger i kølejalousi, og når den så lukker, ja, så lukker den altså næsten helt af for luftindstrømningen. Den kan have mange udseende, en aktiv kølegrill, afhængig af, hvad bilmærken sidder på, men også hvor intercooleren sidder. Så der er rigtig mange bilmærker, der har det i dag. Det, der er fordele ved en aktiv kølegrill, det er, at det giver hurtigere opvarmning af motoren. Det reducerer vindmodstand, formindsker turbulens, formindsker vindstrøg i trafikken og formindsker dannelse af kondens i intercooleren. Så derfor så har de det, man kalder en vintermode, hvor den altså kører i nogle bestemte faser, når den mærker på udtemperaturen, at det er tid til at gøre det. En aktiv kølegrill, den er lukket, når vi skal have hurtigere opvarmning af motoren, når vi skal forbedre aerodynamikken, altså vindmodstanden, eventuelt når vi skal forbedre vilkår, hvis den har varmepumpe, og hvis den vurderer, at den skal gå i vintermode, hvis vi har en temperatur under 10 grader, så står den altså lukket. Når den står åben, så kan det være, fordi den har behov for mere køling af aircondition. Det kan også være mere køling af motoren, mere køling af indsugningsluft eller mere køling af automatgearolie, hvis den har en gearoliekøler. De parametre, som vi skal ind og kigge på, hvis der er fejl på aktiv kølegrill, det kan være udtemperatur, kølevæsketemperatur motoren, motorolietemperatur, gearkastetemperatur, køretøjets hastighed, tryk i aircondition, indsugningslufttemperatur, men også partikelfilterstatus og køleventilatorstatus. Så alle de her parametre, det er altså det, vi skal gå ind med vores diagnosetester og kigge på, hvis det er, vi har problemer med aktiv kølegrill. Så hvis vi har en fejlkode på en aktiv kølegrill, så skal I passe på med at ignorere det, for det kan faktisk få stor betydning for motoren. Jeg har set frontskader, hvor man bare har klippet ledningen til den, og ikke alle de lægger en fejlkode, der gør, at den tænder motorlampen, men det er ikke nogen god idé at gøre. Hvis den fx sidder fast i lukket position, så kan vi få en motor, som overopheder. Vi kan også få et aircondition, der får et alt for højt tryk, og derved overopheder eventuelt bliver utæt. Hvis den sidder fast i åben position, så kan den være lang tid om at varme op, men den kan så også få det her uheldige fænomen, som vi taler om, med is eller vand i intercooler. Så det er bestemt en funktion, der skal virke, når den sidder på bilen. Så kan den desuden påvirke systemet, partikelfiltersystemet, så den kan altså forhindre en regenerering på nogle bilmærker, hvis den har en fejlkode på aktiv kølegrill. Så der går den altså også ind og bruger den. Aktiv kølegrill vintermode, det bliver aktiveret på de fleste bilmærker, når det er under 10 grader. Og så laver den altså nogle features, for eksempel så er den helt åben i det øjeblik, du standser bilen, sådan så når du starter bilen igen, så er den ikke frossen fast. Noget andet er også, når du kører, så lukker den altså det meste af grillen, men den er ikke helt lukket i det tilfælde af, at der kommer slud og sne ind på den under kørsel, så den ikke kan åbne igen. Så den har altså en mode, den går i, når den registrerer på udtemperaturen, at den er så lav, at der kan danne sig is ude ved gitteret. Så kan man snakke om, hvad vi som værksteder kan gøre for det. Nu har vi set, hvad producenterne gør. Stor del af producenterne, de dækker altså noget af på intercooleren. Så hvis man har et bilmærke her i Danmark, hvor der jo ikke umiddelbart er en løsning på det her, men problemet den er her, og den er her lige nu, vi har ikke tid til at vente på en løsning, så kan man jo gøre noget som mekaniker. Og det her, det skal jeg lade være op til den enkelte værksted, om det er en måde, de vil bruge. Hvis det var min bil, så vil jeg benytte en metode som det her eksempel. Her har vi en intercooler, der er ingen køler bagved, der er ingen aircondition bagved, så det er blot en intercooler. Hvis vi blændede den helt af, kørte sydpå ned i 40-50 grader, og der kom en forhøjet temperatur, så er jeg ret sikker på, at den skulle nok lægge en fejlkode for det. Her i Danmark, der vil den ikke blive for varm. Slet ikke ved den her tid af året. Så jeg vil ikke være bange for at dække, skal vi sige, 50% af intercooleren af som forsøg, og så se, om det ikke kunne løse problemet. Alternativet, det var måske at gøre ingenting. Håb på, at bilproducenten fik løst det inden næste år. Men man kan jo også risikere, at man står i motorhavari. Og selvom der er garanti på bilen, så er det da ærgerligt at skulle undvære bilen i den tid, det tager for skiftet en motor. Så det var den måde, jeg ville gøre det, hvis jeg havde en af de problemer, der var omfattet med det her. Alternative løsninger, der har jeg også set nogen, hvor de blokerer hele kølegrillen foran permanent om vinteren.
Det giver selvfølgelig en hurtig opvarmning, men ja, man skal være sikker på, at kunden husker at fjerne, når det bliver sommer, så airconditionanlægget ikke bliver overophedet. Så det er ikke en metode, jeg vil bruge, men det er der mange lande, der er længere nordpå, der bruger en metode som det her. Så har jeg også hørt om nogen herhjemme, der vælger at bore et hul i bunden af intercooleren eller plastikstussen til intercooleren, og så kan kondensvandet løbe ud af det hul her. Umiddelbart så løser det også problemet. Det eneste, der kan være ved det her, det er jo, at hvis bilen holder hjemme på en fin indkørsel med nogle flotte fliser, så kan den altså stå og dryppe med det her kondensvand, der jo også kan indeholde olieslam. Så det kan give nogle grimme pletter på fliserne, og så kan vi også have en anden problem, hvis det fryser til is, det her kondensvand, der ligger i hullet, ja, så har det heller ingen effekt mere. Så jeg vil ikke mene, at det er så effektivt som at blokere for intercooleren. Det er også værd at bemærke, hvis man har en importeret bil syd for grænsen, ja, så er det måske ikke sikkert, at den er tilpasset de her nordiske vejrforhold. Fordi en af de ting, som bilproducenterne de gør lige præcis, når bilen skal køre op i Danmark, det er for eksempel, de sætter et større batteri på. De kan også vælge at sætte flere batterier på, eller måske opvarmning af brændstof, opvarmning af PCV, krumtaphusudluftning, eller måske montere et aktivt kølegrill. Så alt det her, det er måske noget, de har gjort, bare fordi den skal op og køre i det nordiske klima. Så hvis I tager en bil og importerer den sydfra, så er det måske ikke sikkert, at den har de her egenskaber. Og derfor så kan man også få problemer på bilmærker, som vi ellers ikke ser har problemer med det her i Danmark. Så det er værd at overveje. Sidste år, der delte vi også en lille opsang omkring det her med vand, is i intercooler, inde i vores lukkede Facebook-gruppe Autofrontal Skandinavien til alle vores autofrontal kunder. Her forsøger vi som et af Europas største hotline-center hele tiden at gøre værksteder opmærksom på, hvad er det for en trend, I skal være opmærksom på lige nu. Og desværre så blev det igen i år nødvendigt ligesom at have et lille opråb omkring det her. Men jeg valgte altså den her gang at lave en lille video om det, i og med at der er så mange faktorer, der kan spille ind. Og nu har vi også set, ligesom fået testet, at der er altså også nogle af de her metoder, der rent faktisk virker. Men så skal vi selv tage stilling som værksted, om det er noget, vi ønsker at hjælpe kunden med. Så jeg håber, at den her video der var noget værd for jer. Jeg lægger nogle links ned i videobeskrivelsen, I kan se om fænomenet, men også om, hvordan aktiv grill det virker. Hvis I kunne lide videoen, så giv den en like og eventuelt tryk abonner på ElectroPartners YouTube-kanal, så I fremover bliver gjort opmærksom på, hvis vi laver nye videoer ligesom den her. Tak fordi I så med, og på gensyn.